her, der kan vi se nogle forskellige andre lifter, der er. Den, som der er helt tæt på her, der kører lige ved siden af, det er ligesom sådan en lille kasse. Det kalder man for en kabinelift. En lille kabinelift. Og der kan man sidde inde i, og så har man som regel skiene siddende udenpå. Og der er ikke lige nogen der. Ja, der kommer nogen. Ja, dernede, der kan man se nogen, der kommer, hvor skiene de hænger udenpå. Der går man altså bare ind, så klikker man sin ski af, og så sætter man den der udenpå. Og over bagved, der er der sådan en stolelift, kalder man det. Jeg vil næsten sige, det er mere en sofalift. Og så hvis det sneer, så kan man trække sådan en kugle ned foran, sådan så man ikke får sne i hovedet. Så er det kun benene, der stikker ud. Og det er rigtig gode at tage sammen med nogle voksne. Lige så kan man lige have nogen til at hjælpe en med at komme op og sidde. Og også når man skal af. Og derover der kan vi se nogle flotte bjerge om i baggrunden.